en opgang. Der var åbenbart for lang vej hjem. Jeg tager mig til hovedet, for jeg har grusomme tømmermænd. Min sandpapirstunge trænger til at blive skrabet ud. Der er bræksmag i munden, og mine tænder er ved at falde ud. Jeg vakler ud på gaden, hvor folk ser mærkeligt på mig. De gemmer børnene væk og vender så den anden vej. Hvor jeg er, ved jeg ikke, men jeg ved, jeg vil drikke. Min hals, den er tør, giv mig sprut, før jeg dør. Jeg burde gå hjemme, men benene går fremad. De har spottet en bodega, og der går jeg ind og ser alkohol. Jeg vil drikke mig så fuld, at jeg bliver en mongol af alkohol. Så fuld, at jeg må køres væk i en rullestol af alkohol. Drikker du nok, bliver Helmut Kohl i dit idol af alkohol. Hvis jeg fik lov, vil jeg sejle gondol i alkohol.